Jo, velkommen. I dag fremkommer vi med nogle oplysninger sammen med en læge fra landslægen, ud fra de nye oplysninger, vi har fået, og da vi har overleveret nogle foruroligende oplysninger i går, så har vi nogle opfølgende punkter, som vi gerne vil holde pressemøde om. Selvom det nu er weekend og lørdag, så byder jeg velkommen til alle, der har kunnet komme med ud i dag. Det har været vigtigt, at vi fra Naalakkersuisuts side, at vi kan oplyse omkring status på nuværende tidspunkt, og ikke kun gøre det som en besked ud til medierne. Og også udviklingen fra i går til i dag, og de udmeldinger, som vi kom med i går, med hensyn til status på vaccinationen, hvor vi vil komme med en ny plan. Den har vi fundet vigtigt, at vi vil opdatere på de nuværende planer. Som man allerede har kunnet se, så er der ud fra de undersøgelser, der har været i gang, så kan man allerede se i medierne, at der er 3 nye smittetilfælde med corona. Det har testresultaterne vist, og de er alle sammen tilknytning til det samme virksomhed som de andre tidligere tilfælde. Dermed er der inden for den her virksomhed og inden for den camp, som virksomheden har, så er der indtil videre ikke fundet nogen uden for den her camp med smittetilfælde. Og det betyder så også, at at det vi fandt ud af her i forgårs, at der ikke har været indtil videre ikke har vist sig at være nogen smittetilfælde i de her beværtninger, restauranter og barer. Der har ikke vist sig indtil nu, at der har været smittetilfælde ude i byen, fordi alle testresultater har vist sig at være negative. Men vi vil så bruge dagen i dag på at lave yderligere undersøgelser. Og særligt med de her 3 nye tilfælde, så er vi ved at lave noget smitteopsporing på dem, som de kan have været i tæt kontakt med. Og det er et arbejde, der pågår nu i løbet af dagen. Og derfor er den foreløbige vurdering således, at vi har et kontrolleret smitteforløb. Så ud fra de oplysninger, vi har, så er det kun inden for den her virksomhed, og dem, der bor inde på virksomhedens camp, at der er fundet smittetilfælde. Det er i hvert fald det, vores undersøgelser har vist indtil videre. Men når det så er sagt, så skal vi sige det klart og tydeligt, at man skal følge de sundhedsfaglige råd. Og vi vil heller ikke slække på de restriktioner og krav, der er oprettet indtil videre, og vi opfordrer på det kraftigste, at man forholder sig til de her retningslinjer. Fordi vi skal være meget påpasselige med ikke at komme ud i en situation, hvor der sker ukontrolleret smitte. Lige nu regner vi med, at der er kontrolleret smittetilfælde. I går aftes cirka lidt i nat lige efter midnat har undersøgelserne påkørt. Vi har undersøgt cirka 400 mennesker i Nuuk. Og hele processen har været omfattende, men det lykkedes fuldt ud. Og det er også det, vi kan se af de folk, som er blevet undersøgt fra i går, hvor vurderingen er, at det ser ud til indtil videre, at der ikke er ukontrollerede smitter. Men der er selvfølgelig stadig flere undersøgelser, der er i gang. Og særligt med de her 3 nye tilfælde, hvor vi er i gang med at lave noget smitteopsporing og ude at snakke med dem, de har været i kontakt med. Og derfor vil vi stadig gerne give de her folk, der har været på de her værtssteder, dem der har været på Herford og Beefsteak og Daddy's og Skyline, dem vil vi stadig gerne give mulighed for, at de kan lade sig blive understøttet.
Og det opfordrer vi stadig til, at folk lader sig blive undersøgt, hvis de har været på de her steder på det nævnte tidspunkt. Men selv hvis man ikke har været de her steder, men har nogle symptomer på sygdom, så opfordrer vi også til, at folk lader sig blive undersøgt. Som jeg har sagt tidligere, så er der de her begrænsninger, som er gældende til og med mandag. Og de er stadig gældende, fordi der er stadig undersøgelser i gang. Men det viser sig indtil nu, altså man har et større overblik nu over, hvordan smitten kan være forekommet. Og sundhedsvæsenet har løftet en stor opgave, og sammen med de andre, der har lavet de her efterforskninger, så derfor har vi mulighed for at fremkomme med en mere tydelig status på, hvor langt vi er nået. Og jeg vil også meget gerne takke befolkningen, også ude på kysten, men også dem, der er her i Nuuk, som har været ude i butikkerne og ude på, at de har vist, at I har kunnet tage et ansvar, at I har kunnet tage jeres ansvar på den gode måde, så vi alle sammen kan være med til at løfte, så vi alle sammen kan være med til at tage det her ansvar. Det var i løbet bare af den første time, kunne man se, at folk havde tilpasset sig hurtigt, og det vil vi på Naalakkersuisut gerne sige tak for. Og det, at man gør sådan, det er nødvendigt for, at vi samarbejder for at hindre, at der sker smittetilfælde, og så tage et ansvar. Og nu vil jeg give ordet til Banarak. Jeg har sagt lidt om status på vaccinationen, men du må gerne uddybe på det. Tak. De her nye smittetilfælde, dem har vi opdaget i går ved vores testning, og de er ankommet til landet for længst. Og de har så boet tæt ved lufthavnen. 3 af dem har det fint, de har ikke nogen symptomer. Og dem, de har været i tæt kontakt med, dem er vi ved at prøve at opspore lige nu sammen med politiet. Den her smitteopsporing, når den er klar, så vil vi tage kontakt med dem, der har været i nær kontakt med de her nye smittestilfælde, og det vil blive sat i karantæne, og vil blive givet en tid til at få foretaget testning. Det her sidste smittetilfælde, der er der en af dem, som stadig er syg, og vedkommende er blevet vurderet på skadestuen i går, men heldigvis er det blevet vurderet således, at vedkommende ikke havde behov for at blive indlagt og blev sendt hjem. Lige nu, ud fra det vi kan se, så er det den her camp ude ved lufthavnen, hvor der er sket smitte, og derfor har vi bedt om, at de går i karantæne derop, og det er stadig gældende, og der er ikke nogen, der må tage derop, og der er ikke nogen, der må rejse derfra eller tage derfra. Dem, der bor deroppe, de bliver testet igen på fredag, for at sikre, at dem, der blev vurderet som raske i går, altså ikke har fået ikke er vitterligt syge, fordi den her virus, den kan tage op til 14 dage, før man kan se effekterne af den. Dem, der ikke lod sig undersøge i går, altså dem, der har været på Herford, og dem, der har været på Skyline og Daddies, de har så stadig mulighed i dag for at blive testet, og vi venter på, at de svarer i dag, i løbet af dagen. Hvis du ikke har været i nærheden af nogen, som er blevet smittet, så får du ikke så bliver der ikke taget kontakt til dig. Så jeg vil gerne minde befolkningen om, at til dem, som er ængstelige, at hvis der er far for, at du har været i kontakt med en, der er smittet, så vil der blive taget kontakt til dig, og du vil blive oplyst om, at der er mulighed for, at du kan være smittet. Så hvis man har været tæt på en, som har været tæt på en, som har været smittet, så er der ikke nogen særlig risiko for, at man er blevet smittet.
Og selvfølgelig, hvis du er syg eller har andre symptomer, så er det vigtigt, at du henvender dig telefonisk til sundhedsvæsenet for at blive undersøgt. Tak til Banadra. Så er det Gisted, som nærmest for sundhed, som vil fortælle lidt om vaccinationsplanen og også forskellige påbud, særligt her fra sidste år, i forbindelse med de ting, som vi har lært i løbet af corona, og også nogle andre ting, som hun gerne vil oplyse om. Gisted, værsgo. Tak til Mutti. Lige inden jeg starter, så vil jeg også gerne lige rose borgerne i Nuuk, fordi at de har kunnet tilpasse sig så hurtigt. Og da de blev tilbudt test, så var der rigtig mange, der hurtigt kom ud og ventede ude foran testcenteret. Det er virkelig glædeligt at se, at der er så mange, der tager ansvar til sig, og det er også meget betryggende, og det vil jeg gerne takke jer for. Med hensyn til vaccinationsplanen, som det er nu, så er man i gang med vaccineringer i Uummannaq. Ved den første runde i Uummannaq var der kun omkring 65% fremmødte. Og lige nu er der stadig mulighed i Uummannaq for at blive vaccineret. Og jeg håber virkelig, at alle i Uummannaq vil tage brug af den mulighed, fordi det vil også virke betryggende. Og så her fra næste uge, fra på tirsdag, 1. juni, så vil man i Nuuk tilbyde vaccinationer for alle, der er over 50 år. Og det vil ske tirsdag, onsdag og torsdag i næste uge, at dem, der er fyldt 50 eller derover, at de får tilbudt en vaccine. Planen er indtil videre, at vaccinationerne skal foregå i Uqaqortoq fra kl. 8:30 til 17:30. På tirsdag vil det være dem, der er over 60 år gamle, der vil blive prioriteret. Og onsdag er det dem, der er over 50 år, og så fra torsdag så er det dem fra 54 til 56 år, der vil blive tilbudt vaccination. Og så fra tirsdag i næste uge, 8. juni, så vil det være dem, der er fra 53 år op efter, som vil få tilbudt vaccinen. På corona.nun.gl og rundt omkring ude i byerne, der vil der blive fuldt plakater op, og jeg vil råde jer til, at I holder jer opdateret på de her hjemmesider og på plakaterne. Det er de planer, vi har indtil videre, men der kan selvfølgelig komme ændringer. Og det er derfor, det er vigtigt, at man følger godt med. Det er så også planen, at man i næste uge i Ilulissat vil tilbyde vaccinationer for dem, der er over 50 år gamle. De planer er vi i fuld gang med at lægge lige nu. Og det er også nogle oplysninger, man vil kunne læse på hjemmesiden og på plakaterne. Det er meget vigtigt, at når man får tilbudt en vaccine, at man tager imod tilbuddet. Det vil være betryggende, og vi kan også se lige nu, hvor hurtigt det går med, at folk bliver ængstelige, og omkring hvor hurtigt der kan ske smitte. Og det er derfor, jeg gerne vil opfordre til, at hvis I får et tilbud om vaccine, at I tager imod tilbuddet. Helt til slut, så vil jeg minde om de sundhedsfaglige råd, og jeg vil endnu en gang opfordre alle til at overholde de sundhedsfaglige råd, og det er at holde afstand, undgå håndtryk og kram. Måske kan vi gøre, som vi plejer, vi kan nikke halløj til hinanden. Host ikke i hænderne, host i ærmet eller i armen. Hold en høj håndhygiejne, vask hænder og sprit af. Bliv hjemme ved sygdom. Og tag først på arbejde, når du er blevet rask igen. Hvis du er bange for, at du kan være blevet smittet med covid-19, så skal du ringe til Sana eller til et andet hospital.
Tak til Gestad. Jeg vil gerne lige minde om igen, at vi fra Naalakkersuisuts side på inderligste vis opfordrer til, at befolkningen tager imod tilbud om vaccinationen. Dermed vil vi, som vi har det i dag, hvis der kommer smittetilfælde, så vil vi være bedst muligt dækket ind. Og derudover så har de forskellige erhvervsvirksomheder her i landet og uden for landet, specielt turismevirksomhederne, de har behov for, at dem, der beror sig på forskellige turismevirksomheder, de er blevet hårdt ramt af corona, hvor deres virksomheder næsten er gået i stå. Og hvis vi tager imod vaccinationerne, så vil de have et bedre grundlag for at starte deres virksomheder op igen. Og det vil alt sammen noget, vi beror på, at det kan bidrage til de erhvervsmæssige forhold her i landet. Så det er derfor vigtigt, at du og jeg og os alle sammen, at vi alle sammen skal beskytte os selv og hinanden og prøve at undgå, at der så vidt muligt, at der sker smitte her i samfundet. Lige nu forholder det sig sådan, at forskellige steder i landet, så kører vaccinationerne rigtig, rigtig godt, men i andre steder, nogle steder er det sådan, hvis der er 10 mennesker i en byg, så er der nogle gange 11 mennesker, der får vaccinationen. Men som Gestad sagde, i Åben så har det indtil videre været sådan, at det er cirka 65%, der får vaccination af dem, der bliver tilbudt. Derfor vil jeg gerne opfordre jer alle sammen til, at når I får tilbudt en vaccine, så tag imod den. Det er fordi derved vil vi kunne bidrage til, at samfundet vil kunne køre på en bedre måde. For eksempel, da vi fik at vide i går, at der var sket smittetilfælde igen, så opstod der hurtigt frygt og ængstelighed. Og ved at tage imod de her vacciner, så kan vi holde den her frygt og det ængstelighed på laveste niveau. Og så vil jeg også gerne lige nævne igen, inden vi går videre til spørgsmål fra journalisterne, så vil vi nævne, at de her restriktioner og begrænsninger, som trådte i kraft i går, de gælder til og med mandag. Fordi der foregår stadig noget afklarende arbejde, og vi har nogle større ting, som vi er nødt til at afklage, selvom vi er kommet rigtig langt i forhold til, hvad vi vidste i går og hvad vi ved i dag. Og det er også vigtigt at kunne sikre sig, at der sker en kontrolleret smittespredning. Man kunne måske være forsigtigt optimistisk med, at det ikke er så galt fat, men derfor er vi stadig nødt til at udvise stor forsigtighed. Og derfor vil de her begrænsninger være gældende i dag, i morgen og indtil på mandag. Og først derefter vil vi kunne tage stilling til, om vi skal lave yderligere begrænsninger, eller om vi kan begynde at lempe på dem. Og det regner vi med, at vi vil kunne præsentere på mandag, når vi holder pressemøde igen. Det var det, som jeg gerne ville sige. Jeg er helt sikker på, at I gerne vil stille nogle spørgsmål. Jeg vil gerne spørge Banera om de 3 nye tilfælde, der er blevet smittet. Hvor længe har det opholdt sig her i landet? For du sagde, at det er ankommet til landet et stykke tid. Har det afholdt hjemmekarantæne, inden det blev konstateret positivt? Det er ankommet her til landet et stykke tid siden. Dengang det ankom til landet, har det været i karantæne og få det retest efter 5-dages-reglen. Det er her for nylig, at der er blevet konstateret smitte inde i deres egen campområde, så det blev smittet inde i. Så det vil sige, at de er blevet smittet her i Nuuk by. Ja, det er blevet smittet her i Nuuk under undersøgelsen, der fra det test, der er blevet foretaget det i går.
af det miljø, det har været rundt om det smitte, så regner vi bestemt med, ud fra de resultater, vi har fået, at det er blevet smittet. Smitten har foregået i selve deres boligområde eller arbejdsområde, og ikke i selve byen. Så det vil sige, at vi lagde mærke til i går, da vi gik herfra, at der var mange, der har begyndt at bruge mundbind, og det er til salg i forretningerne, og man kan få den på sygehuset. Der er vist ikke ret mange på lager. Hvordan kan man gøre? Hvor kan man henvende sig for at købe de mundbind? Ja, mundbind. Det er meget forskelligt. Det er engangs, men vi har også observeret, at forretningerne er begyndt at have nogen, der kan bruges flere gange, men det har været forlydende om, at forskellige forretninger, at de næsten er ved at enten ikke længere har varerne til på lager eller andet. Men når nu man bruger stof med mundbind, så skal man huske, at det skal vaskes tit for at kunne gøre det. Og der er stadigvæk nogle enkelte forretninger, hvor man kan købe mundbind. Og vi har også lagt mærke til, at selv nogle forretninger deler mundbind ude ved indgangen til de, der kommer for at handle. Og det er nok et spørgsmål til Bernard. Du sagde, at de, der bor ved lufthavnen er i karantæne. Er der nogen, bliver der holdt tilsyn med, at det bliver i karantæne? Jeg har ikke kendskab til, om der afholdes tilsyn, men lederen har fået påbud om at informere dem alle sammen om, at det skal holdes strengt på retningslinjerne, der er blevet påbudt af det offentlige, indtil de skal retestes igen. Ja, jeg føler også, at man må sige, at det er jo selvstyret, der er bygherren, så vi har et stort ansvar over, at alle restriktionerne skal følges strengt af samtlige borgere. Så det er en pågældende relevante departement, der har ansvaret for bygningen og personalet. Det har deres ansvar til at følge retningslinjerne, så smitten ikke breder sig. Altså, vi har tydelige retningslinjer, som det med, at man har fået en hjemmekarantæne, så skal den gældende lov følges, og hvis så frem den ikke bliver fulgt op, så kan man blive anklaget fra den anklagende myndighed for pålagt bøde, hvis man ikke følger det. For vi skal alle sammen løfte opgaven til at kunne inddæmme smitten muligheden. Jeg har 2 spørgsmål med forskellige corona ved arter eller varianter. Har I kendskab til, hvad det er for nogle varianter, der er blevet smittet med? Altså dem, der er blevet konstateret smittet. Og der er nok mange borgere, der tænker, at når nu jeg bliver forkølet, så er jeg så farlig for andre som en smittebærer. Så kan I lige forklare om, hvad det er for en variant, der er blevet smittet med? Dem, vi har fået testet, det bliver sendt til Danmark. For at lige så snart der bliver konstateret, at det er blevet smittet, så bliver det sendt til Danmark. Så i den næstkommende tid får vi besked på, hvad det er for en variant, det er blevet smittet med på nuværende.
når der er 100, der er smittet i Danmark, så er der, når der er 100, så er der den ene, der er blevet smittet af den nye variant af corona. Men vi kan stadigvæk ikke se eller finde ud af, hvad det er for nogle varianter, der er blevet smittet med. Det kan vi ikke sige på nuværende tidspunkt. Det bliver meldt ud fra Danmark, når det har undersøgt det. Man skal huske på, at når man er blevet forkølet, om det nu er nogle symptomer til covid-19, det kan ikke konstateres med det samme her i landet. Den nye variant, der er kommet, det ligner meget det almindelige forkølelsesvirus, der plejer at være. Og det kan så være ganske almindelig forkølelse på nær, når man tænker på afhængig af, hvor gammel man er, og hvor immunforsvaret er stor den er. Så hvis man er forkølet, og så for at undgå at kunne smitte andre, så hellere blive hjemme. Der kan også altid spørge sundhedsvæsenet. De 3 sidste har det haft nogle symptomer på, at det er blevet smittet. De 3 sidste, de viste ikke symptomer. På nuværende har det i hvert fald ikke, hvis man kan se det på den måde. Der er mange, der bruger covid-19-viruset uden noget som helst at kunne mærke det. Og så kan det være svært at se, om man er syg eller ej. Så vil jeg gerne spørge, her i lørdags, den der er blevet smittet, for eksempel den sidste smitte, der har været i byen, og måske har han været på arbejde og været af dem, der har været i nærheden af ham eller hende, har det så været til retestning. Det er ikke nødvendigt, hvis de har været blevet smittet og fundet ud af, at de var blevet smittet, så vil deres pårørende blive også testet. Men det er ikke sket på i sådan nogle tilfælde. Så det har ingen grund til at være bekymret om, at det skulle være smittet. Jeg har et spørgsmål til Banera. De 3 sidste smittede, især den aller sidste, har det også været ude i byen. Politiet er i gang med at undersøge de kontakter, det har været henne, og hvor de har opholdt sig henne. Og selve kontakten med andre, hvordan det har været på en måde, det har kunne haft kontakt. Det vil så blive konstateret. De 3 første, der er blevet smittet, den 3., det har vi kendskab til, at han har været i byen. Og vi har så også sporet de eventuelle kontakter, de kunne have haft, og ved at få undersøgt. Der er selvfølgelig mange borgere, der virkelig gerne vil høre om, hvordan status er, hvornår vil melde ud igen. Som vi har sagt tidligere, så har allerede planer om at afholde pressemøde på mandag, om vi enten skal skærpe eller lempe de restriktioner, vi allerede har meldt ud med. Det afhænger selvfølgelig meget af, hvilke viden vi har fået ud fra det arbejde, der er blevet udført. Vi skal jo arbejde for at kunne forsvare borgerne.
som Bernard har sagt, undersøgelserne, det foregår lige nu med at få os spurgt, hvilke kontakter eventuelt det kunne have været i nærheden af. Det er det, der vil betyde om, hvilke budskaber vi vil komme ud med, ud fra den viden, vi har fået. Og sådan som det ser ud, er der ingen smittespredning i blandt samfundet. Så de 3 smittede og deres miljø, de har været i, er jo under opklaring. Og når det er blevet gjort, så vil vi få nye data om, hvordan situationen det ser ud. Det ser ud til, at selve smitten foregår inden for den samme camp. Folk de har været smittet iblandt. Og om det budskab om, at folk, der har været i de tidspunkter, hvor den smitte har opholdt sig, enten på værtshus eller på restauranter, derfor har folk fulgt opfordringen og fået taget testet, så vi kan blive i stand til at kunne komme med en pressemeddelelse igen på mandag, ud fra det fakta, vi har fået af undersøgelserne. Det vil så blive offentliggjort, at myndighederne ligesom embedslægen kom med en meget sen pressemeddelelse i forgårs aften. Der vil ske det samme, hvis det er frem, at vi lige så snart vi får nogle data, vi kan have grundlag for at kunne gøre. Jeg skal helt sikkert regne med, at vi vil afholde pressemøde igen på mandag. Og eftersom der ikke er andre spørgsmål, så afholder vi mødet færdigt her, og så skal jeg gentage, at man skal være rolig og ikke gå i panik, for lige så snart vi får nogle oplysninger, vi kan melde ud, så gør vi det hele tiden, og undersøgelserne vil blive foretaget både i dag og i morgen og i overmorgen, og det er for at der kunne nå den mest rolige tryghed blandt samfundet, at vi udfører arbejdet kontinuerligt hele tiden. Og til sidst, når det drejer sig om børn og unge, også det kan have også nogle tanker om, at om der nu kommer strenge restriktioner igen. Og derfor vil jeg gerne sige, at det er ikke for at bare for at holde restriktioner, at vi gør det. Vi tænker på, at ikke kun på jer, men vi tænker på jeres forældre, jeres bedste forældre, for at kunne gøre det sådan, at I kan kunne blive ved med at leve det liv, I er vant til. Det er ikke kun for at lave restriktioner, vi gør det. Det er for at kunne forsvare vores sundhed her i Grønland, uanset om vi er søster, bror og tante og bedstefar. Og det skal i fællesskab gøre, hvad vi kan for at kunne komme tilbage til de vante forhold, vi plejer at leve før viruset kom. Og vil fra Naalakkersuisut vil gerne opfordre til, at det tilbud, man udbyder med vaccinationer, at det bliver taget fra samtlige, så vi kan sikre vores samfund. Tak til jer alle sammen.